Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der skal vi starte en serie, der hedder Arena. Som sagt, jeg har allerede spillet lidt Arena, så jeg har kun 50 points, så det er ikke så meget. Men lad os bare gå ind og tage et game. I sidste video var jeg nået Fortnite. Der var vi tæt på at vinde. Men så blev vi dræbt. Og det var ikke så godt. Altså, det tager lidt tid for den at lige finde en match, men lad os lige gå ind i item shoppen. Nå, så kom vi ind. Kom nu. Så vi er inde. Og jeg skal lige have skruet lidt op for lyden. Nå, hvor lander vi? Jeg tror, vi lander nede ved en tank der, som vi også skulle have sidste afsnit i den her Fortnite. Eller nej, vi lander nede ved den bro der. Det tror jeg er bedre. Der er allerede en, der landet her. Kom, William. Sådan, William. Fuck. Han kommer op herovre. Ah, jeg havde også heller ikke så meget HP. Så må vi lige return to lobby og finde endnu et game. Den i det her andet game, så tror jeg, jeg vil lande et sted, der er langt væk fra mennesker, så vi kan få lidt mere loot og sådan noget. Jamen, vi fik i det mindste 20 mere arena points. Så kommer vi ind. Tror jeg vil prøve at lande. I nogle huse. Nogle steder. Bare nogle. Nej, der vil jeg lande. Der.
sådan der. Godt, så er vi på vej ned. Der plejer at være en kiste og noget. Nå, det var der ikke. Hvorfor er der ikke nogen kister her? Så fik vi kun en grøn pistol og en SMG. Flot, fordi jeg må godt stå og lande. Tror vi prøver at gå op til de hus der. Fuck, jeg begynder at få dårligt internet. Nej. Okay, det er væk igen. Nu kunne det komme igen. Grøn spil. Der er sådan en kiste her. Endnu en LPG. Endnu en SMG. Og kør. Og endelig en AR. Jeg tror, vi prøver på noget retail row. Det var bare en, man kan snakke med. Blå SMG. Jeg mangler sådan en shotgun. Og endelig en shotgun.
Hvad er der lige galt med mig og mine SMG'er? I tænker nok også, hvorfor jeg ikke har taget bikken. Den tager jeg nu. Hvorfor tror jeg det nok? Godt. Så skal du have køret med vinduet. Køret med. Ja, 100 arena points. Here we go. Synes, at der er SMG over alt. Måske nogle nye shotguns, men det kunne være fedt. Eller en bedre shotgun. SMG igen. Også i noget syge. Det kunne ikke være. Endelig en blå pomme. Fuld blå. Sker det noget derude? Ja, hvorfor skød den, når jeg trykker på firkant? Hvad er det? Hvad er det, der siger den ud? Det kan jeg ikke lide. Jeg tror, vi vil sidde her, så vi vil sidde og spare lidt arena points. Nej, jeg kunne ikke skønne. Jeg tror, vi vil sidde her. Her oppe på loftet. God idé.
125 rene coins. Jeg vil se, når sådan en rift der. Jeg keder mig, men jeg sidder her, nu er jeg ude og fight. Men se, nu kører jeg med et lastbil derovre. Ramme 25. Ah, bagfra. Jeg er død her. I kan ikke ramme mig. Drenge og piger, jeg tror, jeg vil slutte episoden af her. Vi fik 150 arena points. Men hej. Husk at like og subscribe, det vil sætte rigtig stor pris på. Når vi rammer 20 subscribers, så vil jeg tage en stor spand vand ud over mig, som er pissekoldt. Så please like og subscribe, det vil sætte rigtig stor pris på.